Jeg er jo fra Ranum er helt fra, ja, altid, og det er rart at have sine børn her i sådan en lille skole og en lille lokal forening med fodbold og svømning nede i Rønbjerg, og det hele ligger tæt på. Og så nogle naturoplevelser, som man har herude, der er langt imellem sådan nogle perler som Vildsted Sø. Vi kan følge med i, hvordan naturen er og årets gang. Og drengene plejer at følge meget med i, hvad for nogle traktorer, der kører forbi. Jamen, at vi er så tæt på naturen, at vandsport og leg er nemt tilgængeligt. Vi bruger i hvert fald søen rigtig meget til at løbe og cykle ned til. Og vi bruger fjorden til vandaktiviteter. Og badning. Så vi bruger tingene rigtig godt her omkring. Kan vi tage ned og kaste med sten? Så er vi der bare nede ved fjorden på ingen tid. Så kører vi derned. Og at man bare kan hoppe i sit badetøj, og så hjemmefra, så er der lige om lidt roen. Man kan sove utrolig længe. Det var det første. At kan hilse på folk, og alle er nærværende. Og alligevel så har man så har man respekt for hinanden, altså man får lov at være sig selv. Først så synes jeg det var mærkeligt, at man egentlig bare hilser på den, der kører forbi. Men lige nu synes jeg egentlig, det er rigtig charmerende. Det er som om, at man passer på hinanden. Vi bor jo sådan ude på landet, altså vi bruger både Ranum, og vi bruger også Løgstør. Og når vi så kommer ind til de forskellige ting, til børnekoncerter i Løgstør, eller Muslingfestival, eller byfest her i Ranum, at det, at folk hilser på en, og så føler man lidt, at vi er med i det. Men det gør også, at man skal også deltage. Man skal også være med i det, for at få det til at fungere. Og det synes jeg, at alle ved, at man skal. Det kræver, at man er lidt aktiv. Jeg dyrker sådan noget Ironman, triathlon. Og der er man bare sig selv. Der er ikke ret mange, der træner med sådan nogle vejrforhold, vi har herude. Det giver fint, når man for eksempel kommer til Ironman i København, hvor der så blæser og bitte kun, så synes de jo, at der stormer. Men det er vindstille herovre. Velkommen til vores hjemmebane.